I'm not killing it today. How wind are they all? Oh, yeah, can I even see it? It could be a good time. Hi! Hi, Emma! Vessa? You're killing us some more. Can I have us? Give me that sound. Ja, yeah, men der er altså ikke noget at lave herhjemme. Det er der virkelig heller ikke hos mig. Ej, hallo, ved du hvad? Ude på gymnastikgården, der er ikke nogen hjemme. Fordi Lars, han er ikke vejt. Og det er jo weekend, så der er ikke nogen, der træner. Nej. Så der er helt frit. Ja, der er helt frit derude. Skal vi ikke mødes derude så? Jo, det kan vi godt. Ja, jeg kan ringe til Sebastian. Så ringer jeg til Lea og Anton. Ja. Hej hej. Hej hej. Hvis I bare lås efter, når I får den, så er det bare rigtig fint. Ja. Skal jeg tage den? Værsgo. Tak. Værsgo. Tak. Sammen, og velkommen til den her vlog. Jimmy og jeg, vi har fået lov til at låne ugens vlog, og det er fordi, der sker overhovedet ikke noget med Flying Superkidsen i den her uge her. De har lavet masser af shows, og nu er de frit af. Men Jimmy og jeg, vi skal til Zürich og se Cirkus Knie og Cirkus Monty. Vi glæder os, at vi tager med. Vi skal se det hele. Woohoo, here we go. Så er vi bare på vej, og det første show, vi skal se her i Schweiz, det er det, der hedder Cirkus Knie. Og det glæder vi os rigtig meget til, om det bliver et spændende show. Der er vildt smukt, og der er flotte bjerge og alt muligt. Og Jimmy, han er bare klar. Gå ind i nogle rum, vi ikke er i normalt. Ja, vi starter med shoppen, venner. Shoppen, der har jeg. Så er det godt, vi har nøglen for, at vi skulle hen. Parade, drikker. Det er normalt. Wow, der, what, der er mange bøger over her lige. Prøv lige at se, hvor mange bøger der er. Det er da stort forhold til, hvad jeg troede, det var. Jeg troede bare, det var sådan et lille. Scary. Spooky, scary. Og vi skal have glas med. Åh oh, ja, til sodavand. Sodavand, ja. Tror jeg, man tager. Surrør. Surrør. Hvor skulle vi lige finde surrør? Vi skal nok have sygt nok. Surrør. Tror jeg. Oh, ja, vi søger køkkenet for slik. Hvad skal vi have? Her er det. Jeg skal have en cola. Skal også mig. Godt, Lars ikke er hjemme. Okay, vi laver bøvsekonkurrence. Kom så. Hvis man skal bøvse vand, så skal man have den rette feeling med det. Ellers så går det ikke. Men det her kræver koncentration. Jeg tror ikke, jeg var så enormt. Se. Har vi ikke brugt en halv? Ej, nu kan jeg ikke bøvse af den. Så vi skal lige se, om vi har ruttet op. Hvor er garagen? Dejligt. Det ved jeg godt. Det ved jeg. Jeg er færdig. Kom så,